Jeg hedder Sofie, og til daglig så går jeg på Aalborghus Gymnasie oppe i Nordjylland. Jeg hedder John Christensen, og jeg er så heldig, at jeg blev folkepensionist. To nordjyder og et folketing. Jeg er taget fra Nordjylland herover for at opleve en masse og lære om som politikerne og hvad de står for. 11 kandidater og 10 besøg. Jamen, jeg håber, jeg bliver taget godt imod og bliver for borgen her vist rundt. Jeg håber også, at jeg bliver klogere på, hvad jeg skal stemme. Jeg har aldrig været på Christiansborg i mit liv. Og jeg synes også, det er dejligt, at nordjyske politikere, de gerne vil se mig herovre. Det er John og Sofie på Borgen. Nå, Sofie, det bliver spændende. Skal du besøge igen nu? Meget. Når jeg tænker på Liberal Alliance, så tænker jeg meget på virksomheder og at man kan være selvstændig, og man skal kunne udvikle sig selvstændig og have gode forudsætninger for det. Det er helt sikkert dejligt, at det er her i stedet. Ja. Jeg ved ikke meget om Liberal Alliance, men jeg kommer ind med åben sind og en positiv indstilling. Og så må de tilbyde, hvad de har. Det er dem, der skal forklare mig det. Jeg skal ikke forklare, hvem Liberal Alliance og hvad de indeholder. Jeg vil bare have sandheder. Her står der Christine Egelund. Gang lige på. Hej. Hej. Jo. Hej så. Hej, Christine. Sofie. Ja. Og det er John. John. Tak fordi du vil se os. Det er en kæmpe glæde. Velkommen på Christiansborg. Tak. Jo, tak for det. Jeg hedder Christina. Ja. Skal vi sætte os og slutte lidt? Ja, det synes jeg. Hvis du vil sætte dig ind i midten, John. Det gør jeg. Der er... Du bliver sådan lidt som en værtinde, ikke? Men jeg undskylder, at de roder sådan. Men, det skal du ikke sætte af. Det... Jeg håber, at det er sådan et udtryk for, at der bliver lavet noget. Der bliver lavet noget, ja. Jamen, du har et af de pæneste kontorer, vi var den på endnu, så du er heller rytteligste, så det er godt nok. Okay. Så kan det være, at det er et tegn på, at der bliver lavet for lidt, det ved jeg ikke. Ja, det tør jeg jo ikke sige. Vi har en kop kaffe. Ja, tak. Det vil jeg da godt. Jeg tror, jeg tager en vand. Jeg kunne godt tænke mig at finde svar på i dag, om Christine og Liberal Alliance, om de også tænker på mennesker og lidt mere ned i de små byer. Jamen, jeg er bange for, at Liberale Alliance de har den indstilling, de vil gerne have mere ulighed, og jeg vil have mere lighed. Så kan de overbevise mig, så vil alle ting være godt. Jeg har bare min skepsis. Ja. Nå, Christina, jeg tænker på nu her til næste valg. Ja. Hvis så du bliver genvalgt, hvad vil det første så være, som du har tænkt dig sådan at gribe fat i? Der er mange ting. Det er svært sådan at bare sætte én ting på. Jeg synes, jeg brænder for mange ting. Altså overskriften på alt det, jeg laver. Jeg blev jo valgt sidste gang, ikke? Så det er sådan min første periode, som man kalder det. Jamen det handler om altså mere frihed for den enkelte. Mere frihed for borgerne. Jeg har det grundlæggende sådan, at jo flere beslutninger vi træffer på Christiansborg, jo mindre beslutninger er der til den enkelte. Og så synes jeg også, at vi skal have lavere skat. Men der er mange ting. Der er også, altså, på uddannelsesområdet synes jeg også, der er nogle vigtige ting, som måske er mere konkret. For eksempel synes jeg, det her uddannelsesloft, som man har gennemført, det synes jeg, vi skal have afskaffet igen. Hvis jeg bare lige skulle nævne nogle helt konkrete ting. Jeg synes egentlig, at Christina, hun taler rigtig godt til mig helt fra start af, fordi hun snakker meget om det her med frihed til den enkelte, og det er også noget af det, som jeg selv synes er meget vigtigt. Jamen, så kan jeg godt høre, at så tør jeg næsten ikke at spørge dig, hvor du vil tilbyde pensionisten. Fordi at når du sænker skatten, så ved jeg, at penge de skal ind et eller andet sted. Ja. Vil man så tage nogle af pengene? Nej, det vil for man ikke. For pensionerne, de er altså ved at være meget, meget lave for, det, ja. For os, der ikke har de store ekstra pensioner. Ja. Det jeg egentlig synes, der er vigtigt, er, at man skal kunne købe det samme for sin folkepension om 10 år, som man kan i dag. Men altså, jeg synes ikke, man skal sætte folkepensionen ned. Nej, men du vil heller ikke sætte den op, kan jeg høre. Nej, det vil jeg ikke. Altså, jeg synes, den skal jo holde det niveau, så man kan købe det samme for den om 10 år, som man kan i dag. Jeg tror på, at Christina hun er ærlig, og hun ikke bare snakker John efter munden, når John han siger, hvad han mener. Så det synes jeg, det er rigtig godt. Og det er klart, for der bliver jo også... Nu skal hun jo også holde. Sofie, ja. Har du et, inden jeg lige fyrer den næste? Nej, du kører bare. Jeg så, ved ikke lige... Jeg tager lige... Det er fordi, jeg kunne få det her flettet sammen. Fordi næste form er til de her reformer. Yes. Det er ikke fordi,
Men alle de her reformer, de går ikke altid op i en højere enhed, hvad jeg kan se. Nu er jeg ganske almindelig dansker, ganske almindelig lønmodtager og pensionist. Det spiller mig også ind, at jeg er sådan en slags almindelig menneske. Hvor pokker den her skattereform, man laver? Så ser jeg en mand, en minister på tv, står og fortæller, ja, nu eftergiver vi 6 milliarder for folk, det er ikke. Vi kan ikke inddrive dem i skat. Så står jeg her og tænker, hvorfor har du betalt din skatteregning, John? Det kan jeg godt forstå, du har det sådan, for så er det jo hele tilliden til systemet, ja, som er på spil. Så egentlig, så kunne jeg godt nogle gange flirte med tanken om, lad os starte forfra at lave noget, der er meget mere simpelt, som alle kan finde ud af at administrere, så alle kan forstå. Og når man har gjort det, så behøver vi jo sådan set ikke et helt ministerium til det. Så du vil simpelthen foreslå, at vi bare afskaffer helt det gamle, og så finder på noget meget simplere? Meget mere enkelt, ja. Jeg synes godt, det kan være lidt svært at gennemskue skattesystemet i Danmark, som det er i dag. Så jeg synes faktisk, det er et fint forslag, hun kommer med, om at forenkle det og starte helt fra bunden. Jeg er spændt på, om du kommer nogensinde frem med det, ja, men jeg støtter dig, hvis du kommer frem med det. Ting skal jo starte lige, et sted, ikke? Jeg er ligeglad, ja, hvad skatteprocenten er, for det bliver jeg ikke rigere fattig af. Nej. Jamen det synes jeg sådan set, det var en positiv tankegang. Der er i hvert fald noget, der ikke kører. Det var en god snak. Jeg kunne godt tænke mig at vise jer et sted her på Christiansborg, som betyder noget særligt for mig. Okay, det lyder spændende. Det vil vi gerne se. Fedt, jeg skal derud. Ja. Okay, jeg ved godt, det er lidt køligt i dag, men her går jeg rigtig tit ud, hvis man lige har ledet i 5 minutter i løbet af en dag. Mm. Det er det, man kalder ridebanen. Og så kan jeg bare lide at komme ud i frisk luft. Jeg tror, det er noget med det, hvis man er opvokset ved Vesterhavet, så at være inden for hele dagen, så er det rart at komme ud og lige få lidt luft til hjernen. Også lige kigge lidt horisont. Nogle af de andre synes, jeg er tosset, at jeg render ud her hele tiden. Men jeg tror, det er det der Vesterhavstrang. Hvor kommer du fra? Eller født? Jeg kommer fra Hjørring. Nå, der er oppe fra Hjørring. Ja. Okay. Så Vesterhavet er jo sådan virkelig... Ja. Man kan have overtræde, det vil sige, at det er mit hud, tror jeg. Jamen, jeg kan godt forstå, at du kan lide det, for det er virkelig et åndehul, det her. Ja, det er dejligt. Jo, det synes jeg. Og der er fred og ro. Og... Ja. Så... Det er det godt nok. Det er flot. Ja. Er du ved at dø? Nej, ikke holde mig heller. Sofia og jeg har hjemme fra lavet nogle spørgsmål, som... Ja, I får dem sådan set ens, så det er kun et spørgsmål om at dykke her i hatten. Og så svar på det. Det behøver sikkert være lange svar. Nej. Men gerne svar ærligt og kontant. Yes. Det er ikke sådan et typisk politikersvar, I vil have. Nej. Jeg vil have dit ærlige svar. Yes, det er også det bedste. Synes du, at lønninger og pensionsordninger for folketingsmedlemmer er passende? Ja, det synes jeg, det er. Jeg synes... Ja, nej. Jeg synes, lønniveauet er passende. Jeg synes, at vores pensionsalder skal være den samme som alle andres. Det er også det, vi synes. Ja, og det har vi, altså, det har vi altid ment i mit parti. Og der er ikke noget som helst rimeligt, at vi skal gå på pension tidligere end alle mulige andre. Tak for et ærligt svar. Det er sådan et svar, man godt kan lide. Ja. Jeg synes egentlig, at mit helhedsindtryk fra i dag, det var rigtig godt. Men jeg ved jo så ikke, om der er nogle emner, som vi ikke har berørt, som jeg måske vil være mere uenig med. Men de emner, som vi har snakket om i dag, der er jeg meget positiv. Hvad tænker du så, du kunne gøre for os oppe i Nordjylland? Altså for de unge særligt, eller Nordjylland? Bare i Nordjylland generelt. I det hele taget. Når man tænker konkret på Nordjylland, altså, der er ikke nogen tvivl om, at vi skal have den her tredje Limfjordsforbindelse. Så det er rigtig vigtigt. Jeg synes også, at den her Kattegatbro over fra Aarhus og over til Sjælland er en rigtig god idé. Det bliver sådan lidt tænkt, at det er bare noget for aarhusianerne, men det er det jo sådan set ikke, fordi det vil mindske trafiktiden også fra Nordjylland og til København betragteligt. Det synes jeg også vil være rigtig godt. Så synes jeg, at det er vigtigt, at vi fastholder det niveau, som man har på Aalborg Universitet. Så det er sådan 3 konkrete ting. Jeg synes, det var gode, 3 gode emner, du lige kommer frem med. Det er rigtig gode. Så bare du kunne sørge for det, komme op og køre. Jeg er tilfreds med det, hun gør for Nordjylland. Selvfølgelig kan man altid gøre noget mere. Hun jo ikke sørger for nogle statslige arbejdspladser. Men i store hele, så synes jeg da, at det var godt nok. Det betyder rigtig meget for mig, at Christina hun gerne vil opprioritere universiteterne i Aalborg. Fordi det er jo det næste, jeg skal forhåbentlig. Så det synes jeg er rigtig godt. Vi kan kun sige tusind tak. Det var...
en dejlig oplevelse. Det må du sige, om vi ikke er helt enige. Nej. Men jeg synes, du har været et dejligt menneske at være sammen med alligevel. Kæmpe fornøjelse. Tusind tak for besøget. Det siger jeg også. Det er altid godt at få besøg udefra eller hjemmefra. Jeg er glad, at I vil se os. Selvfølgelig. Jeg er nødt til at sige, at jeg er blevet mere enig med Liberal Alliance. Jeg var ikke enig med dem fra starten af. Så hun har overbevist mig om nogle ting, og det var det her forenkling af systemet. Christina kunne godt være en kandidat til at få min stemme. Dog er jeg ikke helt sikker endnu. Måske hun er lidt for liberal.